Halløj og velkommen til. Og stort tillykke med fødselsdagen til mig. Det er sådan, at når jeg sidder og redigerer det her, eller i hvert fald sidder og optager den her intro, så har jeg simpelthen en fødselsdag. Jeg er lige blevet 23 den 1. oktober. Yes. Jeg ved ikke, hvorfor det var så vigtigt at sige, men det har jeg lige lyst til at nævne. I den her video, der spiller mig og Nufi en challenge. Og det var sådan, at allerede i sidste uge, der kom jeg i tanke om den her challenge, og så jeg Bimse og Fondok lavede den i går. Så det er måske bare min egen skyld, at jeg ikke lavede den noget før. Og det, jeg må jo selvfølgelig også godt lave den, selvom de har lavet den. Men jeg tænkte, at jeg ville lave en lille twist til den. Det er simpelthen en Shooting Star Only Challenge. De der nye, der er kommet ud i det der Starry Suburbs. Og så går mig nu for sådan lidt enig om, at det er måske lidt for nemt. Fordi at man kan bare være der længe nok, og så får man kun guldvåben. Så vi sagde simpelthen, der var to muligheder. Den ene var sådan, at vi måtte blive ved, så vi fik både en sniper, en shotgun, en AR og en SMG. Og så var det de første af dem, man får. Men vi endte med at gå med, at man må tage fem af de der. Og så hvis man får fire SMG'er, eller fem shotguns, eller hvad man får, så er det bare uheldigt. Man må bruge dem fem af dem. Og det er en 5-star challenge, simpelthen. Det lyder også fancy. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Så I får jo nogle clips af her. Men inden I får det clips, kan I give mig en lille første skæve og bruge min kode herinde i shoppen måske. Det vil så stor pris på. Og også eventuelt abonnere og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Og en sidste ting. Det er langt siden, jeg har nævnt det, men jeg har ikke en Discord. Jo, det er også en Discord, det må jeg også godt join. Men jeg har en Instagram, som jeg begyndte at poste en del på. Så hvis I gerne vil se mig lidt mere, hvordan jeg ser ud. Jeg har brugt facecam par gange, ikke så meget, hvis I gerne vil se det. Så kan I se det derinde. Ish. Link er i beskrivelsen. Jeg har simpelthen fået en gave igen. Og det er surprise, surprise, Sejler 55 endnu en gang. Du skriver tillykke med de 13k subs. Og mange tak for det, og også mange tak til alle jer, der har valgt at subscribe. Jeg er virkelig, virkelig glad for det. Lad os simpelthen lige få et nyt skin her. Very nice. Den kan jeg faktisk meget godt lide. Den er sådan lidt anderledes. Ja, jeg kan godt lide den. Altså, jeg tænkte lidt om, vi skulle prøve at lave noget lidt challenge i dag. Hvad er for en, siger du? Det der med de der stjerner, fordi dem snakker vi om for lidt siden. Og nu kan se, nu har Bimse og Fondok, de har lavet den også. Ja. Men jeg tænker, om vi skulle lave en lille twist til den, fordi at altså, man kan bare stå frem, det bliver ret længe, og så bliver det lidt små nemt. Mm. Jeg synes, enten skal man gøre sådan, at man må tage altså, der er et max på, hvor mange man må tage. Ellers skal det være sådan, at man må tage indtil man får en shotgun. Altså, hvis man får en shotgun, så må man ikke få en ny shotgun. Så må du ikke tage den, så finder en blå tag, for eksempel, du finder en blå pomme i den næste, så må du ikke tage den op, så har du en shotgun. Og du må få en AR, og en SMG, og en sniper, eller sådan noget. Okay, det er op til dig, hvordan reglerne er. Vi kan sige, at vi må på 5, og så må vi se, hvad vi får. Ja, okay. Så synes jeg, vi skal gøre det sådan. Det er så lige meget, om man får en shotgun eller ej. Ja, præcis. Så vi får to, så det var uheldigt. Ja. Så må vi selv holde øje med, hvor mange vi åbner. Ja. Det var en. Det er en blå SMG. Hvad, må man tage floor loot egentlig? Nej, vel? Altså, hvis det er skjold og sådan noget. Men du må ikke tage... Ja, ikke et våben. Ej. Oh, shit. Oh. Der er jeg sgu død her. Jeg prøver at komme over. Åh, der ligger en lille skar her på gulvet. Der er lige nogle minis fra den her kiste her. Jeg står bare herinde, og så håber jeg på at... Han er low ham der, han er 1 HP. Han er nok. Han står på taget. Han er low. 1 HP, han er død. Nice. Wish. Så utility må man gerne, ikke? Jo, det tænker jeg. Egentlig sådan byt i en anden. Ej, vi får det, vi får. Ja, det tænker jeg, det tænker jeg. Kan jeg må dem en mere? Jeg har fået 3 SMG'er i 4 af mine. Det er lort. Ja. Den ene er dog guld. Men det er lort. Ja. Hvad hvis man åbner en kiste, må man tage det der i det? Nej. Ja, altså, hvis det er healing, så må det godt. Ja, der lå en chok-chok, men der lå så... Jeg fik en chok-chok og en heavy. Ej, det må man nok ikke. Og jeg fik en heavy her. Giv mig en shotgun. Jeg har åbnet 3. Okay. Jeg har fået 4 SMG'er. Ja, det er... Jeg har fået en autosniper og 2 SMG'er og en heavy. Ja, det er ikke godt. Jeg kan lige se, hvad jeg ville have fået i nummer 6. Ikke jeg må tage det, men jeg vil bare lige se. En SMG mere. Okay, super. Og det er ikke det samme skin. Min ven er her. Ikke hvad? Herinde. Hvad fanden?
spændende strategi. Ja, nej, ja. Han er ramt for alt sit skjold. Ja. Oh. Hans venne kommer længere bagved. Oh shit, ja, ja, ja. Okay, jeg kan mærke hans venne. Oh, kan du mærke ham? Ja, ja, det kan han jeg. Han koner. Jeg bruger batten rings. Han er ret 40. Eat it. Push. Nice. Oh, jeg sagde min des. What did it cost? Everything. Jeg har 2 chokesplashes. Jeg har 2 minis. Han læser mig. Ja, trækker han lige sin shotgun frem. Han får sin mate om eller hvad? Jeg er ikke noget. Jeg er ikke noget. Jeg er ikke noget. Jeg var ikke noget, der reloadede. Nej. Nu får I am stone challenge. I could not see you. En silenced SMG. En blå tag. Nej, der er en, der skyder på mig, jeg har ikke noget at bygge med. Ja, super. Der er en, der på tag fik en skoblæge og så bare... Ja. Der er en, der åbner et våben på mig her. Er du gutter? Jamen det må vi jo ikke, vi må ikke åbne våben. Jamen vi delte om, altså, vi stod sådan og skulle tage den begge to, så åbner han den. Og jeg fik en våbner. Så... Det er indenhold. Ja, altså det er en skåb dag, altså det er ikke noget jeg kommer til at blive glad for her alligevel. Jeg synes jo du er snydt. Jeg blev skudt nogle andre. Hvorfra? Og en fra byen, okay, super. Hvor der lige være et hjerneskud, tak. I need a weapon. En scope der, super. Jeg skulle lige til at sige, please blive en scope der. Det kunne være lidt vant. Jeg gør lige lidt afstand, tænker jeg. Så kan jeg måske gøre lidt damage der. Au. Han har skjold også. Hvor lige lukker ud, det åbent. Jeg har begge to skjold. Nice. Det er det eneste først. Oh, det er godt for dig. Ja, nej, han har shotgun. Jamen det var, ja. Men er han svævet? Ja, yeah, jeg kan ikke nå for mere end 2 skud ind. Nej. Men... Uff, hvad havde han levet? En gang mere. Ja. Oh my god. Jeg har ikke helt været mig lige nu, kan du mærke det? Ja, det er lidt ærgerligt. Men også lidt sjovt, at du fik... Det var en skub der igen. Oh my god. Lidt banter. Banter, det er det faktisk. Det er en bog, den er der ikke på din skærm. Den er der på min skærm. Så må du lade være. Wait, nej, forsvandt lige. Nej, hej. Kæmpe bitch, jeg lige droppe der. Okay, super. Men det lå heller ikke det helt samme sted som... Det blev en lille smule anderledes. Altså jeg har... Åh, den her. Jeg har ikke noget våben. Så. Har du ikke noget våben? Nej, der er et land på min stjerneskud igen. Ja. Okay, så bliver det bare lige laser. Super. Han kommer over med mig. Thank you. Så er masser af masse. Jo. Men der er nogen, der er flere, så er der tilbage med. Åh, han er bare skjold. Han er så dårlig, ham der. Vent, du døde, gjorde du ikke? Nope. Nej, jeg kom ikke nu. Det gør jeg nok, men... Fuck, der er mange mennesker. Og lige så med at overleve, det gør jeg nok ikke. Og kigge på mig derovre. Nej, ved du hvad nu, Uffi? Det bliver lige match. Fik en skar. Jeg fik en lille shotgun. Ikke den ene. Der er ikke flere pads. Det er jeg ikke havde. Jeg er død her. Nej, det var ikke. Jeg må gerne tage en grappler for en kiste, ikke? Jo. Jo, det er jo det. Min patten ranks her.
Det er genbrug. Det her ude, det er nogen, der åbnede stjerner. Ja, men jeg skal tænke, at vi selv skal gå med mænd, og det er sådan, men lige... Ja, ja. 50-50 er en omkring. Men jeg gjorde jo et af gamesene. Ja, hvilket jeg også så som snød. Ja. Og jeg åbner min sidste her nu. Jeg har kun åbnet en. Fuck! This is shit. Men lag man, den er ikke taget endnu. Holy shit. Okay, det var... Vent. En skaller. Jeg skal ned igen. Ja, jeg bliver nødt til at gå ned igen, for at klare den. En af AHB. Jeg har knocked. Tak. I'm coming. I'm coming. Jeg har knocket en, men han er nede mig. Du dropte AHB. Han er nede mig. Han er hvid. Han er nice. Det. Må jeg kalde dig Kronk for nu, ikke? Ah, ej. Okay, Kronk. Wow. Top sick. Oh, og der er nogle andre, der lander her også. Du har 1 HP. Thank you. Okay, han går ud igennem. Ja, super. Jeg er ikke først din mate! Oh my god. Det er ikke for 2, når den kommer ind her. Ja, ja. Hvad må du så bruge? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Skal jeg tage noget med til dig? Smid sniperen og tage min shotgun, så må jeg nøjes med den. Er det der, ja, shotgun? Ja, det er min, ja. Må jeg nøjes med den. Jeg kan bare grab det ud af. Okay, der går sådan. Nice. Har I et HP? Jeg tror, I har en bug. Oh, fuck. Det giver til den forkerte side. Nej, han er ikke død. Nej, han har 1 HP. Virkelig 1 HP. Jeg blev sniped af den. Ja, han får noget 80 hvid. Men så satte han, trappen ved den forkerte side, end jeg regnede med. Han har 17 HP. Oh my god. Ham den, han har givet meget også. Okay, de er ikke på hold. Prøv at lige bygge lidt. Ham der, Ross Lorden der, fordi han prøvede først mig. Okay. Skal jeg lige elde en Ross Lord? Jeg har Chuck Chuck til dig. Og alle andre, hvis deres net det bare sådan er tæt på at gå, så... Nope, du skal ikke spille mere. Det er sådan, for når jeg har vendt sig til det, at det sker, så det er bare sådan, det er et lille slip, når det er dig. Ja. Det kommer tilbage igen. Nu skal jeg have den sidste stjerne. Der er 2 stjerner vel imellem. Men jeg har en mere stjerne, jeg kan åbne, så... Nå, du tager den anden. Jeg har 1 HP. Ja, jeg har faktisk 4. Okay, det er bare ramt af også. Super! What? Jeg blev ramt af, så kunne jeg bare for 100, fordi jeg bare med shockwave, men så kunne jeg bare skubbe ud over vejret, og så døde jeg. Jeg klager. Cool tech. Men ja. Men du vil hellere en blå pump, jeg vil hellere en cool tech. Ja, og en guld SMG. Det var 2. Hvor fanden lander han nu? Der. I det. Der er et shock til dig. Der er en her under mig. Kommer. Åh, ramt 157 her på mig. Ja, jeg kommer. Dang it. Det skal du lige have købt næsten også. Kræftet er bare så kugelig, mand. Ja, der er 2 mand. Der er 2 mand. Det er selvfølgelig lidt uheldigt, men ikke lige lukker af. Han har fået skjold i mand nu. Nice. Nicey, lukker du. Ja, lige... Det er for hoppe. Jeg kan huske mit loader også. Okay, super. En load. En nok. Jeg har 1 HP. Jeg kommer lige 2 minis. Han har givet 40 hvid. Han firster mig sikkert. Fordi han er en con. Nej, det gør han ikke. Hvad han gør? Nej, han gør ikke. Jeg ved ikke, hvad han gør. Jeg kan ikke forstå. Han har virkelig low. Nice. Jeg har taget forlæmmes af, så er jeg død. Minis, det er jo så lige det eneste, vi ikke rigtig... Ny grappler. Det er rimelig stort nej. Ja, man kan blive ramt i zonen, så er jeg død. Jeg skal være forsigtig.
Det er vigtigt. Der ligger flere bandager også. Du kan også der ligger nogen over øst. Oh shit. Hvad så? Jeg prøvede bare at lave sindssyge bounce. Ah. Ja, der er der omkring droppet. Ja. Åh! Oh! Du kan laser. Der er nogle triple sniper efter dig, tror jeg. Lød sammen. Så sagde dem ikke en ras. Nå, der er skudt simpelthen. Der er to tilbage. Okay, den fungerer faktisk fint til at skyde drops ned med den her. Det er dropshooteren. Det er det. Hvor er den henne? What? Oh, okay. Jeg kan bare prøve at lukke godt hovedet på dem, så hvad der sker. Jo. Ja. Det er lidt scuffed gaming, det her. Ja. Kom her. Ja. En nok. Nice. Der røg jeg lidt ned her, det er lidt uheldigt. Jeg sidder fast i min egen belt. Very nice. Og så nu får noget healing ind. Han har ramt for alt sit skjold. Jeg lagger sygt meget. He did. Woohoo! Jeg var lige at få en RPG. Vent lige, vent lige. Jeg tror måske, at det er så dårligt, for lige der, der lød det som om, at jeg var ved at RPG. Hvad sagde du? Jeg tror, jeg hørte, du lagger. Og det er ikke Discord den her gang. At jeg lige har fået en RPG i hovedet. Nå, okay. Ikke en pik, men... Det kunne da også have været hyggeligt. Ah, okay. Åh, nå, det var også godt lov, der ved den her gang, føler jeg. Jeg manglede lidt en AR, men ellers så var jeg Gucci. Ja, man kunne spille med det. Ja, det kunne man. Uish. Og du fik både. Hvad? Og du fik ikke en pik i hovedet. Nej, det gør jeg ikke. Så alt er godt.